Hvad så? Anne, vi faktisk her, og velkommen tilbage til Train Sim World. I dag der skal vi spille noget mere Train Sim World fra New York City. Og i stedet for at spille fragttog, som vi gjorde sidste gang, der skal vi spille passagertransport. Og jeg havde udvalget mig den her City Lights som vores route of choice. Og der står, den tager 25 minutter, og den kører simpelthen næsten fra den ene ende af mappet her til den anden. Og lad os se, hvad vi skal køre fra. Det står her. Vi skal køre fra New Rochelle. Og så skal vi køre til New York Penn Station. Så New York Penn er jo en meget, meget berømt station i New York. Så den er der selvfølgelig også. Jeg tror, vi starter her, og så skal vi køre til New York Penn her. Så det bliver sjovt at prøve. Der bliver ikke så meget rende udenom tog, der skifter spor og sådan noget. Jeg tror, det bliver lidt mere lige ud af skinnerne, og det skal også nok være sjovt at prøve. Og spolede jeg lige loadingen over her, så det gik lidt hurtigere med at komme ind. Så der står vores tog. Welcome to New Rochelle. Today we'll be running a short bound service into the terminus at New York Penn. Alright? Så det er det tog på den anden side af sporet. Jeg tror, der kommer et andet tog der, det skal vi ikke tænke på. Head over to track 4. Så ja, den fortæller os, hvordan vi kommer derover, men jeg tror godt, jeg ved, at man skifter spor på en banegård. Undskyld, altså seriøst. Jeg har da også en interesse inden for tog og sådan noget, så må jeg da også have været på en banegård. Alright, så det ser ud til, at det her tog, vi kører med. Jeg kan lige prøve at gå en tur indenfor. Jeps, kom så. Det var godt. Så det her, det er vores, det er sådan en togene ser udenfor. Det her, det er et rigtig amerikansk transittog, Amtrak. Og jeg kan se her, på alle brugerne her, folk sidder, der er en lille bar herinde også, og sådan noget. Det er rigtig hyggeligt. Jeg kan lige prøve at, jeg tror faktisk ikke, at vi kan, gå her indenfor, og så komme over i den anden ende af toget. Det er det så, det der, det må så have været første klasse, er det det anden klasse, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jo, vi kan godt, ej, det kan vi ikke. Okay, never mind. Så må vi jo gå ud her. Og gå over i vores... førersædet af toget. Yes. Og igen, for dem af, der kender spillet, så synes jeg, I skal se min første video. Den var næsten en time, hvor vi kører fragttog. Nu kan jeg lige prøve at gå ind for her. I kan se det hele, der er sat op. Og det er så vores breakerrum her. Hvor vi har det hele her. Udmærket, så det kan vi selvfølgelig også gå ind i. Det er bare lige for at vise jer toget herinde. Vi skal sidde her. Lad os se. Yes, og det er vores reverser her. Den kan vi lige sætte til out. Ui, forward. There we go. Objective complete. Det er fint. Så vi skal simpelthen køre til New York Penn. Unlock doors. Spørgsmålet er lige, om det er left or right. Det er left, er det ikke? Oh, det er det. Jeg lige prøve at tjekke her. Det er de døre, der er herovre. Herindefra. Nice. Og vi har ikke, altså, vores tog er ikke super langt. Vi kan se, det er den anden af toget, og det er den foran, ikke? Det er ikke verdens længste tog. Men det gør heller ikke noget. Lad os lige kigge på vores instrumentbræt herinde. Vi har en master controller, og den er i idle. Vi har en acknowledge. Og så har vi simpelthen to bremser herover. Og så har vi en EQ rest regulator. Ikke noget, vi skal bruge til noget som helst lige nu. Og så har vi vores speedometer her. Dejligt. Så kan vi lige lock doors. Bum. Ready to depart. Alright. Jeg skal lige være sikker på, at vores automatiske bremse her, den står lige nu i fuld service, så vi sætter lige ned til release. Og så kører vi ellers bare derudad. Så er den der. Prøv at se det, folkens. Det er dejligt, det der. Så kører vi. Det kan godt være, at vi kan sætte farten en lille bitte smule op, fordi vi må jo faktisk, køre 110 km i timen her. Og den skulle igen have været på miles power, men det fik jeg ikke lige gjort igen. Det er noget, man kan indstille på. Nu kan jeg se, at vi ikke må køre 110 alligevel. Okay. Yes. Super, jeg lader den bare lige køre her. Og sikkert, hvor jeg holder det øje med signaler og sådan noget. Der er ikke nogen af dem lige nu. Og jeg skal lige tjekke, om hvis vi har den sat i 0 her, okay, så kommer den ikke længere. Vi kan lige prøve at sætte farten en lille smule op. Vi har et grønt signal der, så det lyder til. Så vi kan bare køre. Yes. Og vi må igen køre 50 km i timen her. Det er ikke stærkt, men vi kører også herinde lige nu. Vi skal se, hvor vej vi skal. Vi skal lige ud.
Det er lidt ligesom, jeg kører i 25 km. 25 km, guys! Lol, vi skal køre direkte til New York Penn. Ingen stop imellem. Wow, guys. Jeg tror, det er den længste tur, uden at stoppe, jeg har kørt i det her spil. Nogensinde. Jesus Christ. Okay. Ja, vi skal også køre ind i centrum, så det er godt nok. Goodie, goodie. Og nu ser det ud til, at vi må køre lidt hurtigere her. Vi kan prøve at sætte farten lidt op. Vi sætter op i 10. gear. Og så må vi køre 70, er det ikke det? Yes, så må vi køre 110. Så kører bananen. Eller toget. Er det så. Så lige her, når jeg har fået den op i fart, og ved, at vi skal holde vores fart på et eller andet niveau, så kan jeg holde den idle, og vise jer lidt, så kan jeg vise jer lidt udenom toget og forskellige steder, så vi kan få en sans i, hvad det er, vi laver. Og vi er jo, altså lige igen, vi kører i USA, vi kører i New York, klokken den er 16, altså klokken den er 17. Lol, det er den også i virkeligheden. Og sådan der. Yes. 112 km i timen her. Så vi kører her, vi kan se, nu har vi motorvejen dernede. Eller er det motorvejen? Det er i hvert fald en meget stor vej. Og så har vi, så kører vi her omkring, vi kører langs vejen deroppe, inden forbi byen. Vi har ikke det længste tog i verden. Jeg ved ikke, hvor mange pladser vi har i hver vogn, men vi har i hvert fald to eller tre andenklasses, eller førsteklasses vogn, en andenklasses vogn, og måske tre, eller to tredjeklasses vogn, det ved jeg ikke. Noget af den dur. Det var i hvert fald lige det, jeg spottede, da jeg gik ind igennem toget. Så nu er det egentlig bare at køre herned, og det regner ikke, og det er godt vejr, og sådan noget, det er skønt. Ja, det ved jeg nu ikke, det er sommer og sådan noget. Guys. Okay, nu må vi sætte farten op, ser det ud til. Nu må vi køre, nu må vi køre 150 km i timen. Guys. Jesus Christ. Spørgsmålet er bare lige, om det er ansvarligt. Ja, det er det vel. Der er vel lige ud af sporene her. Der sker ikke ret meget. Godt nok. I kan godt se, det er noget, lidt andet at køre passagertog. Det er helt sikkert noget andet at køre passagertog her. Når man kører, hvad hedder det, når man kører fragttog, så skal man ud af toget og skifte spor og sådan noget hele tiden. Det er der ingen grund til at gøre her. Det er ret nice. Kan jeg se her, vi kører i hvert fald 146 km i timen. Nu kommer der et tog på den modkørende side her. Hold op. Vi er på vej herover. Oh, 20 km. Det kommer der alligevel ikke til at tage ret lang tid, gør det? Lige sætte den op i gear her. Okay. Nå, okay. Så skal vi sætte farten lidt ned. Kom så. Farten ned, min ven. Sådan der. Vi skal sætte os ind i toget her igen, så vi kan prøve at køre her. Koncentrere mig lige en lille smule. Det gik meget stærkt med at sætte farten ned. jeg så ikke lige, at jeg skulle sætte farten ned. Det kan godt være, at vi skal skifte skinner her. Det kunne vi have gjort, men det skal vi ikke sætte ud til. Ej, den her, ikke? Har vi egentlig vores... den er vel på release her, ikke? Jo. Sådan der. Så vi kører også i den anden side spor. Nu skal vi bare fokusere. Nu må vi køre 120. Det kan vi lige så godt sætte farten op til, i stedet for at køre 108. Jeg kan se her. Der var en busk. Hvad fuck? Okay. Ja. Lille... Okay, det kunne man godt rapportere til et optale. Der var en busk der. Der kom ind igennem kabinen. Hold op. Nu skal vi sætte farten ned igen. Sådan der. Undskyld, hvis jeg ikke siger ret meget. Jeg skal bare lige koncentrere mig om ikke at køre galt her. Så kan I nyde udsigten her, Benz. Jeg plejer aldrig at putte musik ind over de her videoer og sådan noget. Grunden til, at jeg ikke gør det... Det er simpelthen fordi, at det er, altså en del af effekten her, det er jo også at nyde ligesom lydene herinde fra spillet af, og hvordan toget lyder, når det kører og sådan noget. Jeg kan ikke selv personligt høre det her, når jeg spiller, men det bliver optaget med i selve videoen.
Og sidste video, der blev det optaget lidt for godt, vil jeg sige. Der var lyden for spillet en lille smule højere end mikrofonen. Det skulle jeg gerne have fikset den her gang. Så, yes. Nu ser det ud til, at vi er på vej lidt ind i downtown New York her. Hold op. Der er ikke mange spor. Der er tre spor her. Og så lige ud. Jeg har det stadig lidt som om, at jeg kører tog inde i min... Inde i mit spil. Hvad hedder det? Mit Transport Fuel spil. Det er sådan lidt... Altså, følelsen er lidt ligesådan. Det er sådan lidt, det bygger... Altså... Jeg mener også nogle gange selv, at når jeg bygger skinner i det spil, så minder mit netværk er sådan lidt amerikansk. Jeg har den lidt amerikanske struktur på den måde, jeg laver tingene. Så man kan nok, hvis man ser det vi ser ud forruden her i toget, så er det sådan lidt... Så tror jeg, det er sådan lidt det samme, det vi har inde i vores map der. Og for dem af, der ikke har fuldt min nye serie, så jeg startede en ny serie, der hedder Via Sjælland. Hvor at jeg prøver at gøre jobbet bedre end det bane i Danmark på hele Sjælland her. Jeg prøver at... kan du prøve at se her? Yes. Kan godt være, at jeg skal sætte farten en lille bitte smule ned. Minimum application her. Bum. Fuck. Independent brake. Jeg bremser helt vildt nu. Hvorfor fanden gør den det? Nå, så må jeg lige gøre det manuelt, guys. Bail off. Lige så her. Bum, og så sætter vi farten op. Det kan vi ikke nu, fordi at independent brake, den er på release. Sådan der. Så kører vi. Undskyld, guys. Det var lige min keybinds, som der fuckede en lille smule op her. Så må vi lige sætte farten op igen. Jeg så jo godt derude siden. Men det er en rigtig fed serie der. Jeg har startet der, hvor jeg prøvede at gøre jobbet bedre end Bane i Danmark. Så vi er simpelthen lastbiler, busser og tog og alting på Sjælland. Og det er et rigtig spændende hovedstadsområde. Jeg synes, I skal se den serie, hvis ikke allerede er begyndt. Jeg har planer om, at der kommer en ny episode ud hver dag. Fra nu af og så i den lange næste periode, og jeg har allerede optaget 4 episoder, så det kunne være nice. Ups. Okay. Jeg må køre 90. Så. Udmærket. Og jeg vil selvfølgelig også gerne stadigvæk optage Minecraft og sådan noget, men Minecraft bliver ikke så hyppigt på min kanal længere. Det er noget, jeg laver en gang imellem. For dem af jer, der er subscribe på grund af Minecraft, så kan I stadigvæk blive hængende. Der kommer Minecraft, jeg dropper det ikke. Men det bliver bare en lille smule mere sjældent, og så vil jeg lave lidt flere videoer sådan fra andre spil, som for eksempel Transport Fever, Train Simulator, og andre spil, jeg også lige finder interessante. Så der vil blive lidt mere diversitet på min kanal, frem for at det bare bliver én ting. Fordi jeg kan godt mærke, at fremtiden inden for YouTube, det er ikke kun Minecraft længere. Der kommer flere ting på, og jeg brænder for de her spillere, så synes jeg, at jeg skal optage dem og lægge dem ud og sådan noget. Jeg ved også, at der er mange af jer, der synes, det er rigtig fedt, det content, jeg laver fra dem, så det er super nice. Jeg sætter pris på alt det, I synes, og alt det, I føler omkring de ting, jeg laver. Selvfølgelig gør det. Og kom ind med gode idéer og sådan noget. Det er selvfølgelig altid velkommen i min bog. Jeg tror, jeg må køre 98, cirka, ish. Det er også her. Damn. Kommer vi forbi. Kørte vi ikke her i går? Nej, vi kørte i nærheden, gjorde vi ikke? Jo, det gjorde vi da. Vi kørte i nærheden af det her i går. Det kan jeg se, hvis jeg trykker 9. Så kan jeg se, hvor vi er henne. Vi er der. Javel. Holy shit. Yes. Altså, lige om lidt, der kommer vi til... til en udflytning, eller en junction, som jeg sagde, det hed i går, hvor vi skal skifte ind. Jeg kan lige prøve, om jeg kan finde den der junction. Den der ligger her, den der junction. Der ligger faktisk to. Der ligger en her. Bum. Det er en flying junction. Det vil sige, at de her skinner her, de kører ovenover dem her. Og det her, det er en normal junction. Og det er det her også. Nu kan jeg lige se, nu er vi på vej over den her ekstremt store bro.
Og det ser vist ud til, at vi godt kunne smide lidt smadder på her, så vi kan køre lidt stærkere. Nu må vi se her. Ja, der er både jernbane nedenunder, ovenover, alle steder. Og der er noget, der er nogle skinner hernede. Og der er hernede, hold op. Hvad er det for noget? Det der, det må være... De jernbaner, der er hernede, det må jeg næsten tro, hvis jeg nu går ind og tjekker den her, ikke? Ja, okay, de fører herud. Jeg ved ikke, om der er... Jo, okay, det er åbenbart også nogen, man kan køre på, ser det ud til. Vi kører ikke helt stærkt nok. Det kommer til at gå lang tid, hvis det er, vi... Hvis det er, vi skal køre 83 km i timen. Okay. Nu bliver vores fart så sat ned anyway, så who cares. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Det kan godt være, det er, fordi vi slår ind med de der... Øjeblik, de der... Det, hele den der udflytning, vi har herovre, vi skal ind i dem lidt. Den herovre. Bum, helt på sengen. Foregår den ovenover, ovenover New York? Ja, det kunne da egentlig godt være, den gør det. Ja, det kunne faktisk godt være, den gør det. Jeg kan lige prøve at... Jeg må godt nok indrømme, at det her, det er temmelig vildt. Jeg er nødt til at søge på New York på Google Maps eller sådan noget på et tidspunkt. Lige for at... lige for at finde reference af, hvor alle de her skinner og alt det her, det ligger. Fordi at det her, det virker temmelig surrealistisk for mit vedkommende. Hold op. Er det virkelig sådan her New York? Med de her... Med skinnerne, der kører ind over byen på den her måde. Hold op. Der kommer også noget jernbane derovre. Eller er det en bro? Og er det en almindelig bro for biler? Og så er det helt over 7 km den vej, vi skal. Og så kører vi den anden vej, praktisk. Jeg tror, det er, fordi vi drejer om lidt. Vi skal lave et kæmpe skarpt sving for at komme derover. Ja, det gør vi også, kan jeg se. Shit, og nu kommer vi ind under den her bro. Jeg kan godt lige slå vinduet lidt ned, så vi får noget frisk luft. Ish. Udmærket. Yes. Så vil jeg også lige benytte noget af tiden her til at... sådan her. Til at fortælle jer lidt om den 11. maj. Jeg vil forsøge at lave en fødselsdags stream den 11. maj. Jeg har jo fødselsdag den 11. maj, jeg blev 21 år. Derfor vil jeg livestream den dag, hvis jeg kan komme afsted med det. Jeg får nogle gæster på besøg. Nogen fra mit fællesskab. Hvad hedder det? Nogen, som der har været en del af Anifox-fællesskabet i lang tid. Og de kommer hjem til mig og hygger sig. Og så kan det være, at jeg laver noget livestream fra eventet. Og hvis I har en idé om, hvad jeg skal lave den her livestream, så må I gerne kommentere det. Eller deltage i diskussionen omkring det. Det kunne være yderst nice. Super. Kan det se, at vi er på vej ned nu? Det tror jeg nemlig, vi er... Så sætter jeg den uafhængige bremse en lille bitte smule på her. Den er ikke helt nok. Okay. Vi giver den lige lidt mere smadre. Nu kommer der et andet tog. Sejt. Ja, det er nice. Det er meget længere tog, det der. Det er meget, meget længere tog. Så. Jeg tror, vi er rimelig godt at runde med her. Og nu er vi på vej. Jeg tror, vi kommer til at vende rundt lige om lidt. Og nu kører vi. Uha. Ja, nu kører vi. Der er veje, og der er store huse og sådan noget herinde. Ja, nu skifter vi her. Så nu kommer vi ind i den der junction. Det der er vi inde i nu. Så den lige ud vej, den fører lige ud. Og den er vej, den fører herud. Og nu kan jeg se her, at vi får nogle signaler herude. Så lige nu der ser det ud til, at... jeg kan lige prøve at... Så ind i kabinen her. Okay. Jeg tror, at... vi giver den lige lidt smadre her for at bremse ned og ikke køre så stærkt. Fordi vi skal dreje rimelig skarpt nu for at komme rundt i de her, på den her junction. Og jeg kan se her, når vi er allerede her, at det er rimelig meget, rimelig voldsomt. Jeg kan lige prøve at... Gør sådan her. Prøv at se det der kryds. Det ser bare helt urealistisk ud. Og alle de her biler. Det må jeg nok sige.
Jeg synes, at de skulle bekymre sig lidt mere om at lave nogle flere assets til det her spil, Dovetail. Bliver vi ført væk? Ja, nu bliver vi ført ud på et enkelt spor. Okay. Okay, så nu kan jeg se, at der er grøn lys for os. Ja, der er grønt for os, og vi skal indflætte her, ser det ud til. Og de der, de har en indflætningssignal. Okay, så nu skal vi ind på den anden her. Udmærket. Og det gør vi jo ganske smooth. Og så er vi ellers på vej derudaf. Giver den lige lidt mere skrald her, så vi må gerne køre lidt stærkere, end vi gør nu. Og der er alligevel 6 km til vi er der. Fedt. Det er alligevel ret nice. Dem der har kørt om i vores... de må da undre sig over, hvor det er hen i verden, vi er. For det tager da lidt tid her. Jeg har ikke rigtig kørt efter, hvor stærkt vi må køre. Indtil videre. Jeg er jo sådan set bare... jeg har sådan set bare kørt det, som jeg følte, der har været anstændigt. Så vi har kørt lidt langsommere, end det vi egentlig må. Nu kommer vi også ud noget stort ned her. Prøv at se alle de skinner, der er dernede. Og alle de vogne, og alle de forskellige ting, der holder tog dernede. Nu bliver vi ført udenom her. Hold op. Godt være, at vi lige skal sætte lidt brems på her. Vi sætter den uafhængige bremse ned. Yes. Super. Det er det faktisk... Altså, set for alle de tog, jeg har prøvet at køre i det her spil her, så er det her tog en af de nemmere at kontrollere. De her tog her, de... Altså, det her tog her, det har været... Det har været fuldstændig fantastisk at køre det her tog, fordi det reagerer bare på de kommandoer, jeg giver den via min konsol. Og det er der rigtig mange af de andre tog, der har lidt svært med. Nu kører vi ind i en tunnel. Hvor vi lige på henne. Ja, vi er på vej ind på Penn Station, og den ligger jo berømt set egentlig nede under jorden. Så det er sådan set, jeg tror vi er på vej ind i Penn nu. Det er ret nice. Kan vi smide fart lidt af her? Hold op, jeg undrer mig lidt over... okay. Vi skal rimelig langt her, ned under jorden, ser det ud til. Ja, jamen, det er da også fint nok. Vi har en lille bitte smule lys. Desk light. Control lights. Nu har vi ikke en skid. Det er sgu da nice. Godt lavet. Godt lavet, Emily Fox. Desk light. L. There we go. Haha, lys over land. Sådan der. Og vi er i hvert fald på vej. Godt være, vi skal sætte fart. Altså, vi skal begynde at slå den i frigear, og så sætte farten en eneste ned, når vi kan. Vi kan lige prøve at se. Oi, det, ja, det er langt. Ja, okay. Kæft så ikke. Og så lad den rulle ned stille og roligt her, når den kommer ind. Hold op, det undrer mig lidt, at der er enkeltspor i den her lange, lange tunnel, der bliver ført ind. Det synes jeg er mærkeligt. Burde det ikke være sådan en dobbeltspor eller sådan noget? Penn Station er da ikke en lille station i virkeligheden. Den er da sådan forholdsvis stor, faktisk. Nå, nu prøver vi bare at roll with it. Se, hvad der sker. Og her, når vi kommer ind på i hvert fald 400 meter... Så begynder vi at slå brems til, og så ser vi, om vi kan komme hen til et standsted. Vi er i hvert fald på åben nu, så der er 6 minutter, til vi skal være der ifølge tidsplanen. Det kan være, at vi er der en lille smule før, det ved jeg ikke. Så. Vi kører i hvert fald 60 nu. Ikke helt optimalt, men den toget sætter jo selv personligt altså farten ned. Det er jo egentlig bare det, jeg gør. Det vil den jo fuldstændig automatisk gøre. Nu ser det ud til, at vi kommer ud med noget nyt herude. Yes!
Så har vi de der 500 meter. Jeg kan lige prøve at sætte brems på her. Yes, jeg vil koncentrere mig lige en lille smule. Undskyld, folkens. Så bliver vi ført herover. Jeg er helt mørkt hernede. Ja, det ligner sgu da Penn Station, det her, guys. Okay, det kan godt være, at vi lige skal sætte en lille bitte smule kør på, så vi ikke går helt stå. Men der er... automatic brake. Vi stoppede lige short for... det var også rigtig fair. Release her. Gør lidt. Det var heller ikke fair, det der. Det var fordi, at jeg havde min... jeg havde ikke slået den der helt fra. Så dengang jeg satte brems på, så bremsede den helt vildt hårdt. Og det skulle den sådan set ikke. Det her tog havde det bremt. Altså det her tog, det bremser helt vildt godt. Og det var slet ikke det, der var planen. Så jeg stansede lige short for der, hvor jeg egentlig skulle være. Og det var da heller ikke fair. Nu prøver jeg at se, om jeg kan bruge den uafhængige bremse for at bremse toget. Det er en lille bitte smule tricky. Fordi den vil gerne have os til at stoppe helt derhen, kan du se. Men det er også fordi toget, det er jo sådan forholdsvis langt, ikke? Det er jo helt herover til.